goddag til mig. Sådan en dag som den i dag, den skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, og ja, den er sikker, hvad med dig? Jeg er så glad i dag, ja. Yeah. Jeg skal fødselsdag. Yeah! Man, fedt! Yeah! Sådan rigtig ultra glad. Kan vel være ultra glad, men jeg er så glad i dag. Det er det vildt. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin. Jeg er så glad. Ej, jeg er bare glad. Jeg er bare glad. Okay, det har jeg sagt mange gange nu, men ja, jeg er på fødselsdag, så er man jo glad, men ja, for gaver og alt det der shit. Men ses.